Dette er en helt speciel test, kan man sige, for det produkt, jeg tester, det har jeg ikke i hånden. Det er nemlig det kamera, som optager den her video. Det er den lille Canon Legria Mini til 2200 kroner, og hos Canon, der gør man meget ud af at fortælle, at det ikke er et action-cam. Selvom det er et ganske lille kamera, der kan optage helt ekstremt vidvinklet. Jeg har målt det til 130 grader. Canon siger vist selv 160 grader. I hvert fald er det et meget, meget vidvinklet billede. Ja, nu har jeg så valgt den ultravidvinkel, den maksimal vidvinkel på kameraet, og der kan man se, at der er en hel del pudefortegning, og man får rigtig meget med. Det herlige ved Canon Legria Mini er, at det er meget nemt og hurtigt at skifte mellem almindelig vidvinkel og så den der ultravidvinkel, vi bruger nu, for der er simpelthen en touchplet oppe på LCD-skærmen, man lige trykker på, og så er man klar til det ene eller det andet. Og selve billedchippen har over 12 millioner pixels, så der er ikke nogen problemer med, at man ikke har en optisk zoom, men at man simpelthen beskærer chipformatet, for der er masser af pixels at tage af. Men lad os komme tilbage til det hele drejer sig om. Canon Legria Mini. Hvad er det for en slags kamera? Ja, som navnet antyder, så er det et relativt lille kamera. Det er et minikamera. Det er faktisk så lille, at det lige kan passe ned i en brystlomme eller en skjortelomme, for det måler cirka, eller godt, 9 x 7 x 2 cm. Dermed er det ganske vist større end de populære actioncams, som for eksempel GoPro producerer. Men til gengæld har man en række fordele i det lille Canon-kamera. Den vigtigste er, at der er en udklappelig LCD-skærm, en relativt stor udklappelig LCD-skærm. Den kan klappes ud, så man kan optage fra mange forskellige vinkler og stadigvæk se, hvad man laver. Og den kan som mænd også vippes, så man, ja, nu kan jeg se mig selv heroppe lige over objektivet, for den der kan vippes, så man kan lave et godt selvportræt og se, at man er placeret rimeligt i billedfeltet. Kameraet er også udstyret med en lille vippefod, der gør, at man i stedet for at have det på stativ, som det er nu, takket være et stativgevind, ja, det har GoPro-kameraerne af en eller anden grund ikke, men ud over stativgevindet, så er der altså også en lille vippefod, som gør, at man kan stille kameraet på for eksempel en bordflade og vippe det, så det giver et godt og velkomponeret selvportræt. Det er faktisk det, man ser herovre på skærmen, hvor der er et billede af det lille Legria minikamera, og skærmen er klappet op, så man kan se sig selv under optagelsen. Er der da kun positive ting at sige om det lille Canon-kamera? Ja, du kan selv vurdere billedkvaliteten. Jeg synes faktisk, den er ganske god. Men jeg har også konstateret, at billeder med meget bevægelse godt kan blive lidt hakket. Derfor har Canon lavet en særlig funktion, der fjerner disse hakker. Hvorfor det skulle være nødvendigt, det ved jeg ikke. Jeg vil fraråde, at man sådan professionelt bruger kameraet til motiver med rigtig meget bevægelse. En anden ting er, at der ikke er tilslutning for en ekstern mikrofon. Så den lyd, du hører, når jeg nu taler, den er faktisk optaget med de to indbyggede mikrofoner. Og jeg tror, at du vil konstatere, at det lyder faktisk slet ikke så dårligt. Kameraet har også en meget enkel betjening. Der er faktisk næsten ikke nogen betjeningsknapper. Der er en til at
tænde og slukke, og som samtidig skubber en beskyttelsesklap væk fra objektivet, når man tænder. Der er også en knap til at sætte kameraet til afspilning, for der er faktisk en hel del afspillemuligheder, inklusive nogle redigeringsmuligheder. Og den sidste knap er beregnet til at tage enkeltbilleder. Men ellers alt det andet, alt den øvrige betjening, sker via LCD-skærmen, for det er en touchscreen. Og det sker via et relativt enkelt menusystem. Det betyder så også, at der er nogle manuelle funktioner, som jeg måske gerne vil have, men som man altså må undvære. Det drejer sig først og fremmest om, at man ikke rigtig har styr på, hvor meget gain kameraet arbejder med. Man kan ikke indstille blænde og lukkertid, men man kan trods alt indstille eksponeringsautomatikken, altså gøre billedet lidt lysere og lidt mørkere, og man har også mulighed for at vælge farvetemperatur. Hvad er så konklusionen på min test? Ja, konklusionen er, at jeg egentlig synes, det er et rigtig godt lille kamera. GoPro bliver ikke truet, dels fordi Canon har valgt at lave sin egen lille niche, men også fordi GoPro på mange måder er langt foran konkurrenterne med tilbehør og med mulighed for at optage helt op til 4K-format, eller i hvert fald Ultra HD. Her må man nøjes med almindelig HD, hvilket jo også er helt fint. Jeg er sikker på, at det lille Canon-kamera, Canon Legria Mini, også vil få sin plads i videohistorien.